Hvad skal man med telefon, når der aldrig ringer nogen? Jeg har ventet her i en uge mere eller mindre. Jeg er nedbrudt og deprim. Telefon, tag nu og kim. Et par søde ord skærer ikke spor, de kan lindre. Så nu ringer den, men nej, det er heller ikke dig. Ring, ring, slå dog et lille signal. Ring, ring, stilheden er så total. Ring, ring, tigger en skør abonnent. Skal jeg sidde på magt her natten lang? Lad nu klokkerne slå. Det tavse apparat, er det virkelig det, jeg betaler til? Ja, desværre. Og så siger det ikke et suk, ikke et klap og ikke et muk. Med et stille stønd sender jeg en bøn til vor Herre. Så nu ringer den, men nej, det er heller ikke dig. Ring, ring, tigger en skør abonnent. Skal jeg sidde på magt her natten lang? Lad nu klokkerne